Den danske maler og tegner Frans Henningsen blev uddannet fra Kunstakademiet i København i 1875. Han er blandt andet kendt for sine fremstillinger af forskellige sociale lag i samfundet, som blev et populært motiv i starten af 1900-tallet. Mens malere som Theodor Philipsen og P.S. Krøyer havde taget friluftsmaleriets impulsive udtryksformer til sig, faldt Henningsens interesse på den sociale realisme. Værket Forladt, dog ej af venner i nøden, fra år 1888, viser en kvinde i fuld størrelse, der er forladt og nu står tilbage i en beskidt baggård med sine to børn. Kvindens udtryk rummer bekymring, usikkerhed og sørgmodighed. Maleriet skildrer tilværelsen på livets skyggeside og kan ses som en kritik af synet på uægte børn og deres mødre i den danske befolkning og lovgivning fra år 1700 og frem. En ugift mor med uægte børn, født uden for ægteskab, blev stigmatiseret og foragtet som en ussel synder, og uægte børn regnedes for medlemmer af moderens slægt og havde ikke ret til navn eller arv efter faderen. Kvinden på værket er således sandsynligvis blevet forladt af sin mand og står som eneforsørger alene med deres uægte børn. Hun er fattig, hvilket blandt andet ses ved hendes slidte tøj, og hun står både metaforisk og bogstaveligt talt med ryggen mod muren i sit liv. Hendes ven har dog, jævnfør titlen, forladt, dog ej af venner i nøden, ikke forladt hende. Vennen kan tolkes til at være Gud, i det der falder en speciel lysstråle ned fra billedets øverste venstre hjørne, som kom den fra himlen. Lysstrålen rammer både kvinden og hendes børn, selvom drengen i en naturlig lysstråle ville stå i skygge fra lyset. Kreaturringen på muren bag kvinden kan i den forbindelse også tolkes som et symbol på den evighed, som en cirkel inden for kristendommen symboliserer. Selvom hun står med ryggen mod muren i sit liv, kan hun finde trøst hos Gud, som lover hende et liv i himlen efter døden. Kvinden med barnet i sin favn på værket skaber også associationer til Jomfru Maria med Jesus barnet og sønnen, som hænger i hendes skørt, Johannes døberen. Udover at være symbol på evigheden, kan kreaturringen også være et symbol på, at hun er lænket til fattigdommen, reduceret til et arbejdsdyr, eller bogstaveligt talt er uden ring, det vil sige ikke gift. Da billedet blev udstillet i slutningen af 1800-tallet, var det primært folk i de øverste samfundslag, som så på billedet. Værket forarvede borgerskabet, da det først blev udstillet, selvom hensigten nok nærmere var at skabe empati for de arme aktører på billedet. Værket efterlader nemlig beskueren med en indprintning af kvindens og børnenes bidende blikke. Hvis du kigger grundigt på moderen og den store drengs øjne, kan du måske få øje på en lille hvid prik, som er glansen i deres øjne. Når du flytter dig fra side til side, vil du opdage, at uanset hvor du står, så vil du have øjenkontakt med dem. Dette forstærker empatien. Værket Forladt, dog ej af venner i nøden, anses af mange kunstkritikere for at være Henningsens bedste værk. I 1890 blev Henningsen professor på Kunstakademiet. 18 år senere, i år 1908, døde Henningsen.